One, two, switch. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal vi spille nogle spil igen, og vi skal spille på en Nintendo Switch. Vi skal spille et spil, der hedder One, Two, Switch, som er sådan et spil med en masse minigames, som vi skal dyste mod hinanden i. Og nu går vi i gang. Vi laver ikke shoo her. Min første modstander i det venstre hjørne bliver Magnus. Og så kommer jeg ind fra højre. Det er mega smart. Jamen, du er venstre faktisk ikke. Jeg kommer ind fra venstre. Jeg står til venstre, og du står til højre. Fra vores perspektiv. Det ser vi på, så flipper vi. Okay, vi kører. Kan vi godt lige sige, at jeg aldrig har prøvet det her før? Ja. For jeg er højst sandsynligt rigtig ringe. Ja, og jeg har prøvet det rigtig mange gange før. Så det er jo super sjovt. Ja. Det er sjovt. Vi skal mælke køre. Jeg er ret dårlig til det, føler jeg. Åh oh, nej. Det ligner da, det går ret godt. Men det går kun godt en gang imellem. Men det gør det også herovre. Og nu går det rigtig godt faktisk. Og nu går det sygt godt. Nej. Please sige, jeg vandt. What? Ej. Akavet. Så hopper jeg ud, og så hopper du herover. Og så skal mig sådan have den der. Way! Gorilla! Så den siger det først, og jeg gør bagefter. Jeg kan ikke finde noget rytmerne. Jeg gør bare noget. Så er der kærlighed i busken, hva'? Det kan man ikke sige. De er nok bare legekærester. Er det så den næste? Ej, så er det mig, jeg skal filme nu. Det er nemt. Så er det mig igen. Er det den her? Værsgo. Velkommen i arenaen. Signalflag. Det bliver forvirret af, hva'? Hvem er der tager fejl hele tiden? Nej. Jeg føler virkelig, at jeg klarer det rigtig dårligt. Også mig. Ja, det er, du vandt totalt. 100%. 100%? Men min den brummede også, når han sagde dødødød. Men det gjorde min også. Wow, 8 point. Ej. Det er ikke sådan her, Albert, hun danser. Det føler jeg. En Albert-dans. Er det sådan, du danser? Så bliver vi igen. Ja. Hej, Albert. Altså, er det min skyld. Ja. Jeg gør. Okay. Oh, nej. Yes! Kan man ikke bare stå sådan her? Oh, jeg glemte at stoppe. Der fik jeg alle pointene. Har jeg vundet? Nej. Okay, jeg er sygt dårlig faktisk. Albert fik 9.000 point, jeg fik 4.300. Næste! Vil du presse? What? Jeg var overhovedet ikke noget der. Man skal lede, og så vibrerer den sådan i hånden. Ej! Jeg er en master 20. Okay. Nyt spil? Ja. Må du stoppe den? Eller skal jeg gøre det? Åh oh, nej. Så tager vi skal den her på. Skal man ikke det? Hvad gør man? Fuld dyk med? Nej! Nej! Åh, nu får du tæv. Hvor holder du arm? Nej! Yes! Jeg ved det ikke, for jeg tror, det vil... her. Det beskytter mig, det her. Så beskytter dig i siden. Ja. Altså, taget betragtning af, at jeg har spillet det her rigtig meget, så er jeg ret dårlig, faktisk. Jeg gider ikke at danse igen. Coffee dance. Ej! Den her tror jeg godt, jeg kunne vinde. Ja! Så! And one, two, three, four! Spændende, hva'?
Kan du bare en helt omgang nu, eller hvad? Nej, det kan jeg ikke. Så vil hænder har jeg alligevel ikke. Hvordan kunne du det? Du har da noget mega skævt, jo. Det gør du også. Nej. Måske det kunne være, at jeg skulle gøre det med højre hånd. Det er nemmere. Så er der fart over feltet her. Nå, ikke så meget far. Jeg tabte rimelig knap. Super. Bytte. Du jammer lige. Det er da meget hyggeligt. Åh, what? Det er noget helt andet end dans. Åh, gud nej. Så vælger den lige, hvad for på. Åh, oh, nej. Okay, sit jo. Start. Du skal så bare blive stående her indtil... Jo, mand. Nej. Stop. We have a winner. Yes. 4.000 sekunder. Jo, det er fordi, jeg snakker. Bare, vi pray. Nå. Det er fordi, jeg snakkede for meget. Nå. Nå, nå. Men så bytter vi jo. Ja. Det kan vi overhovedet ikke med. Nej! Nej! Det var hårdt. Så bytter vi bare. Så, Martin. Ja, Magnus. Sætter dig på den grønne plet. Okay. Bordtennis. Det er godt, du lige oversætter. Tak. Too soon. Du skal bruge din rytme. Nå, jeg har ikke en rytme. Jeg har ikke en rytme. Ej! Kan man starte med en smash? Nej. Nej! Der troede du lige, at starte med en smash. Spiller sig 5. Lykke. Hvor er det så dumt ud? Er du klar? Nej. Nice. Oh. Du slår ikke. Du slår du ikke. Det er jo ødelagt, det der. Why not take a break? A break? Take a break. Vi tager en break. Keep playing, then take a break. Vi har det sidste spil, hvor vi alle sammen er med i. Soda shake. Ja. Yeah. Okay. I see. Jeg skal komme rusk med din bøger. Hvad er det så? Til dig. Hvorfor skal jeg have den igen? Fordi du skal tabe. Hvorfor skal jeg tabe? Værsgo, Martin. I skal ikke blive... Det var en fejl, jeg sad i midten. Hvor dårligt. Værsgo. Ej, hvor dårligt. Øv, hva'? Skål! Skål! Tak for spillet. Selv tak. Eller spillerne. Ja. Det var alt for vores lille spillevideo. Hvis I synes, det var fedt, så kan I lige smide et like. Og skrive, om der er nogle andre spil, I synes, vi skal spille. Noget i kommentaren. Og ellers så skal I huske at subscribe og trykke på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi poster en ny video. Og ellers så må I bare have det godt, indtil vi ses i vores næste video. Hej! Godt fart på de skjorte, jeg må da.